Goddag og velkommen til Stenum Workart. Mit navn, det er Simon, og i dag så er vi ved at optage afsnit 1 af serien, som i piloten blev kaldt friluftsliv. Men jeg tænker, det bliver også lidt for fladt, eller der er for mange ting, der hedder noget med friluftsliv og det ene og det andet. Så jeg har valgt at kalde den udendørs med Simon. Tak. Og det tænkte jeg, da jeg sådan ligesom gik og tykkede lidt på den udendørs med Simon, det lyder sådan lidt mere nede på jorden. Friluftsliv, det har sådan lidt mere sådan en ekspert, dygtig, dygtig professionel vibe over det. Så jeg har valgt, det hedder udendørs med Simon. Og i dag så er vi taget til Lille Vildmose igen. Det var vi også i piloten, men afsnit 1 starter også. Jeg kan godt lide det her område. I dag der skal vi op på det, der hedder Kællingebjerget. Og det ligger lige herom. Så er vi her. Og det er sådan set en sti, der går ned. Bup, lige herovre. Og der er et skilt og en bænk og så videre med et kort over det. Og så går vi nedad derovre. Men inden man overhovedet er kommet ind, der har jeg ligesom allerede fundet noget, der ser ret fedt ud. Og det er lige hernede. Nu prøver jeg lige at zoome lidt ind på dem, så vi lige kan se lidt nærmere på det. Og der er min svampeviden, antager jeg det er. Jeg er altså ikke stor nok, men hvis der er nogen, der ved derude, hvad det er, så må de lige sige til. Det ser ret fedt ud. Men når vi lige starter herover, hvor stien er, og det her det er jo bare sådan en orienteringsvideo, jeg synes bare det er fedt at være ude, så vil jeg bare sige, prøv at tage ud og se det. Så er der lige sådan et kort. Og hvis der er lidt støj i baggrunden, så er det altså fordi, der er dejligt blæsende herude. Super lækkert tidspunkt at være her på. Ja, lad os kigge på det. Det der jo så nogle gange er, når man er sådan et sted som det her, det er, at man begynder faktisk at tale lidt lavere, når man går rundt og bare lytter til vinden. Det er svært sådan rigtigt at lave en video, hvor jeg sådan rigtig kan komme. Jeg har prøvet flere gange, når jeg har optaget, at forklare, hvad det er, jeg ligesom oplever, når jeg kommer ud og jeg snakker med min kone og familie og så videre, så er det samme, de ligesom fortæller, når de kommer ud i naturen. Altså, man falder bare til ro. Det er bare sundt at komme udenfor og være udenfor, når man ligesom kan finde de her, hvad siger man, vandhuller. Det er jo lidt et vandhul, en mus, men når man kan finde sådan et sted og gå rundt. Og det behøver ikke at være en lang tur, altså. Tag nogle billeder, bare gå derude, være derude, dufte lidt, lyt til, nu er der sådan godt nok en vej herover, men når man kommer længere ned, så kan man bare høre træerne og rusken og den vind, der ligesom er.
Og det kan altså noget, men når man så kommer ud, så kan man se, så er der for eksempel sådan lidt mudder her, og der er nogle ting, hvor man kan se. Altså man begynder at stille sig selv nogle tanker. Jeg er ikke naturekspert, jeg kan bare godt lide at være ude. Der stiller man sig selv sådan nogle spørgsmål, kan vide om det egentlig er, en elg, der har gået herude. Det kan være mega sejt, eller nogle andre dyr. Er det vinden, der har væltet det? Uanset hvad for en kraft det er, der ligesom får lov til at husere herude, så er det bare smukt. Så. Der står en elg lige derovre. Det er det, der sker, når man går herude. Så får man lige øje på en elg midt det hele. Der kigger lige i min egen verden og filmer træerne. Nu lige passe lidt på, at vi ikke kommer for tæt på. Det er godt nok vildt. Hold da fast, mand. Og nu var vi jo så heldige lige at se en elg, og så tænkte jeg, det var faktisk også godt lige komme med lidt info omkring, hvad man gør, når man ser en elg. De anbefaler egentlig, at man skal holde 50 meters afstand til sådan en elg. Man skal ikke fodre dem, man skal ikke gå tæt på dem. Det er vilde dyr, der er herude. Problemet var så, for mit vedkommende, og jeg vil aldrig være gået så tæt på overhovedet, det var egentlig bare, at så kæmpestort et dyr, jeg skulle køre det. Så jeg gik bare og filmede nogle træer herovre, og så stod den bare lige derovre-agtigt. Så ja, det er lidt tilfældigt, at at det lige kom så tæt på, og hvis nogen sidder derude og tænker, så tæt på må du slet ikke gå. Det var bestemt heller ikke meningen. Det var ret meget et uheld. Nu stod jeg der så filmede jeg lige et minut. Er det uansvarligt? Måske lidt. På den anden side, bare løb væk. Det kunne også gøre den vild. Så jeg filmede lige lidt, og så bakkede jeg bare væk fra den elg. Så ja, hold afstand til dem. Ingen pludselige bevægelser. Og når man så kommer ud herinde fra ruten, og man lige kommer igennem sådan et lille stykke, så kommer man ud på, hvad der ligner sådan lidt
en åben hede, og der har vi altså klinten. Lige der. Lige der. Nej, det er så der. Okay, jeg ved ikke, hvor godt det virkede. Der er Kettingebjerget. Klinten. Så ja, lad os lige få nogle klip fra udsigten derop. Og nu er det jo film, og nu øver jeg lidt. Så skal vi ikke, i stedet for bare gå hen og så op ad trappen, skal vi så ikke bare gøre lige sådan her. 1, 2, 3. Kan man overhovedet høre, hvad jeg siger? Jeg står bare og græder lidt. Er der nogen, der kan se, hvor jeg er henne? Jeg ramte ikke helt. Det ligger lige, toppen ligger lige derovre. Men prøv lige at se den udsigt her, mand. What? Det er da helt vildt. Og så er vi altså kommet derovre fra. Altså derovre fra. Ikke, ja, vi er også kommet dernede fra. Men hold nu fast, mand. Hvor er det bare vildt. Der er sådan lidt. Kan man se det? Kan den registrere det? What? Der er sådan lidt mørkt. Lige zoome ind her. Kan vi lige have lyset til at stabilisere. Det kan kameraet måske godt have lidt svært ved at finde her. Jeg håber, man kan høre, hvad jeg siger i hvert fald. Det blæser noget. Det er så smukt heroppe. Og hvis man ikke lige gider at løbe en tur, så kan man altid lige gå herud og gå en tur. Så kan man se det der. Det giver altså også godt i benene, når man lige rammer de trapper der. Og så nåede vi det egentlig. Så er vi ved vejs ende af turen. Jeg står heroppe på Kettingebjerget, Klinten, og kigger ud over og kan jo se diverse ting heroppe fra gæster, flyver og vand og hus, og man kan se fra det ene og det andet sted. For dem, der ikke har set mine tidligere videoer, så har jeg lavet en video, der hedder Trillebørturen. Den bør man virkelig gå ind og se, hvis man må lave lidt reklame for sig selv.